Hej og velkommen til en video. Igen, selvfølgelig. Vi skal lære en ny sang på guitar. Den her sang, der kan du egentlig bruge både elgitaren og din akustiske. Og det er nok til de fleste, der elsker theme-sangen af The Last of Us. Fordi den kører nemlig nemt. Jeg kan lige prøve at spille det. Det var det første linje der, men det kører kun på den her på den øverste og den nederste streng. Det er kun hernede, du skal rykke, eller så for heroppe, der er bare, den bruger du hele tiden, mens du rykker hernede. Flest af det, vi lige har spillet, så kommer jo selvfølgelig det her. Og så går vi helt hernede igen. Okay, jeg er ikke så god til det. Men du skal bare gøre sådan her. Du skal bare gøre det her, når det passer dig. Men jeg vil sige, når du starter, så skal du have den her pegefinger på et tredje bånd hernede. Og så synes jeg, du skal gøre sådan her med begge på samme tid. Og så 3, 0, 5, 2, 3, 0, 5, 2, 7. Og så gør du den første igen, så. Og så kommer det der andet, og så går du her hen på 6. bånd. Og så gør du selvfølgelig det med øverste streng igen, som jeg synes, så lyder det mest af det, som den gør i den rigtige, så kommer du helt hernede. Så vi er på 5 her, og så skal du rykke hele vejen til 7, og så hele vejen til 9, og så skal du hen på 10. Og så begynder du på, og så 10, 10, 10, 10, 8, 8, 8, 8, 7, 7, 7, 7, 7. Og så gør du det igen. Sammen vil det være. Okay, og selvfølgelig så var det en del lettere end hvis man skal gøre det originale, fordi det er jo sådan en 12-strenget guitar. Altså, man gør alt muligt. Og så skal vi selvfølgelig til quizzen, som vi så kan prøve at vinde. Og hvis du vinder den her quiz her, det så du helt skal gøre, du skal skrive ned i kommentarerne, hvad det er for en sang, det her, som jeg spiller lige om lidt. Og så skal du skrive ned i kommentarerne, og så sender jeg et link, du skal skrive til bagefter. Og så kan du vinde en gratis clean-up til din guitar, hvor at den bliver renset og alt muligt. Og det gør jeg. Og hvis I går ind på Guitar Fix på Facebook, så er der også, hvor du kan få den renset og få nye strenge på til 80 kroner. Du kan også købe strenge for dig selv, du kan købe et rensekit for sig selv, og du kan, altså, det er nogle gode priser, der er en, så jeg vil råde jer til at gå ind på guitarfix.dk inde på Facebook. Og hvis der er også en anden, der hedder Guitar Fix, men der står ikke DK bagpå. Så I skal huske at skrive DK.
Og hvis der kommer 2 op, så skal du bare finde det mod, der hedder er guitaren din. Så bliver den fandme fin. Så er vi her igen. Jeg er klar til den her quiz her. Jeg laver den lidt nem, men skal jeg gøre det? Overvejer, at man skal lave en svær en. Eller skulle vi lave sådan en, hvor at I skal sende video ind, hvor I spiller den? Nej, I skal bare gætte den. Okay. Måske kan jeg også lave den i næste video, hvis I gætter den rigtigt. Vi ses i næste video. Det var det for Gear for. Nej, ikke Gear for Music. Det var Gear for Guitar Fix, og jeg er svært. Lad musik.dk.